Hej og velkommen til Fotomalia. I dag skal vi lege lidt med lidt fritlægning. Jeg kan nemlig se på vores søgninger, at om bag i vores blogstatistik, at der er rigtig mange, der søger på vores fritlægninger. Og vi har tidligere lavet en lille video, hvor vi fritlægger hår. Og den kan I selvfølgelig tjekke ud, hvis I har lyst til det. Men i dag der prøver vi at fritlægge nogle frøer. Det er egentlig de frøer, der sidder her, som jeg har fritlagt. Det vi skal lege lidt med, det er selvfølgelig at få dem taget fra deres baggrund. Så skal vi lege lidt med at ændre lyset på dem. Og så skal vi til sidst have dem flyttet over i det her miljø her. Eller det her regnskovsmiljø. Så lad os slette det her. Og ja, ved du hvad, den tager vi lige og starter helt forfra. Sådan. Lad os hoppe over til frøerne. De er nemlig lige herovre. Jeg har mit billede her, og der er egentlig flere forskellige måder, man kan gøre det på. Jeg havde tænkt mig at vise jer, hvordan man brugte pindeværktøjet, men altså, der er jo det her Quick Selection Tool, som simpelthen bare er mega nemt at bruge. Jeg kan lige hurtigt vise jer, hvordan pindeværktøjet virker. I skal klikke hernede, eller klikke på P på jeres keyboard, og så får I Pen Tool. Så skal I sørge for, at den er heroppe i det midterste ikon, så I laver en path. Nu skal jeg simpelthen få den til at skrive der. Og hernede, der skal I vælge den her, det sidste ikon. Og det gør egentlig, at vi kan klikke her og trække sådan nogle ankerpunkter. Hvis man holder alt nede, så kan man ligesom flytte den her spirvip i den retning, man nu skal trække sit næste ankerpunkt. Ja, og så fortsætter man egentlig bare den vej rundt. Fordelen ved pindeværktøjet er, at man kan gemme den her path i en JPG-fil. Så tit hvis der er folk, der får sendt noget ud til udlandet og får det fritlagt, jamen så er der sådan en path her med, eller hvis man køber et stockfoto og sådan noget. Det er ret smart. Altså selvfølgelig kan man også gemme en alpha channel, men så skal man gemme den som en PSD-fil. Så det smarte ved det her path, det er jo, at man kan gemme dem i JPG'er. Nå, men det var bare lige for at vise jer, at hvis man nu laver en hurtig markering af de her frøer for eksempel, så er der jo herinde i benet noget, vi ønsker ikke at få med. Ja, jeg ved godt, det hernede skal vi heller ikke med. Men ved at vi har valgt den her op, så kan vi sådan set klikke herinde og lave en ny path med det samme. Og når vi ligesom har taget os god tid til at sidde og fritlægge de her frøer, jamen så kan vi bagefter trykke Ctrl Enter. Og så laver den her myrestige for os, og så kan man trykke Ctrl J, og så kan I se, så flytter man sin markering op på et nyt lag. Og hvis man tager så meget bedre tid, end jeg har gjort, så kan man selvfølgelig lave en rigtig fin, skarp udvælgelse af de her frøer. Men som jeg sagde før, lad os prøve at kigge på det her Quick Selection Tool, som er heroppe sammen med Magic Wand. Men Quick Selection Tool, lad os vælge den. I skal have den til at stå her på plus. Det synes jeg i hvert fald altid er rarest. Så lægger den altid bare til ens selektion. Og som jeg også har vist i en anden video, man kan gå ind og sætte sine keyboards genveje til at være E og Ø her til at styre størrelsen. Det er også meget rart, når man skal ind og trække fra herinde. Men det man egentlig gør, det er, at man markerer egentlig bare, eller maler rundt her på det, man gerne vil have valgt. Og så Photoshop finder egentlig selv de her kanter. I kan se, det er super hurtigt at lave en markering, og meget hurtigere end en pindeværktøjet ville kunne gøre det. Og I kan se her, der har den fået baggrund med, men nu holder jeg bare alt nede på mit keyboard, og så kan I se et lille plus her inde i markøren, den bliver til et minus, så kan jeg ligesom trække fra igen. Det er jo lige med at tage sig tiden til det. Sådan. Lad os sige, det var godt nok. Ellers bliver det vist da for kedeligt at sidde og kigge på. Sådan der. Og lige det sidste. Yes. Så tager vi lige min lag frem igen her. F7. Og hvis jeg trykker Ctrl J, jamen så kan I se, at vi får smidt frøerne op på et lag for sig. Det var smart.
Så kan jeg egentlig tage mit move tool nu ved at trykke på V eller klik op på det ikon her. Og så kan jeg trække mine frøer, og jeg trækker dem op på den tab heroppe og venter lidt, så kan jeg ligesom trække dem herind. Hvis jeg lige holder shift ned en gang, så bliver det her trukket med ind, det bliver smidt lige i midten af billedet. Så kan jeg trykke Ctrl T for at få mit transform tool, og så kan jeg ligesom skalere de her frøer alt efter, hvordan jeg lige vil have, de skal placeres i det nye billede her. Og vi siger, at det er fint. Jeg synes så, at baggrunden kæmper lidt med opmærksomheden med de her frøer. Så jeg stiller mig lige på mit baggrundslag her. Så går jeg op og siger filter, og så siger jeg blur. Og så kan jeg enten vælge Gaussian blur eller lens blur. Lad os lige prøve lens blur bare for sjov skyld. Og det er også en kæmpe dialogboks, jeg lige skal have sat lidt ned i størrelse. Sådan. Herinde kan I styre en masse ting. Vi siger egentlig bare OK til det her. Og så kan I se før og efter. Og vi trykker lige Ctrl F for at køre filteret to gange. Sådan. Så kan I se, at frøerne virker, som om de er meget længere fremme i forgrunden. Så stiller vi os lige op på det her lag 1. Vi kan lige klikke en gang her, og så skrive, at det hedder frøer. Og så dobbeltklikker vi herude, så vi kommer ind til vores layer styles. Hernede der vælger vi Bevel and Emboss. Og I kan se, at vi får ligesom sådan en highlight. Altså lyset kommer også ind i kuplen her og rammer frøerne. Og der kan man ligesom styre, hvor meget de her frøer nu skal lyses op. Og jeg skruer egentlig ned for min shadow mode hernede. Den gider jeg ikke have med her. Det er egentlig bare lyset, jeg gerne vil have. Min soft, den skruer også lidt op for. Sådan. Så laver jeg også lige en inner shadow, som jeg ændrer til en lidt varm farve her. Og der ændrer jeg egentlig min blend mode til screen. Og det skulle også gerne kunne give lidt lys på de her frøer. Og det klikker vi OK til. Og I kan se før og efter. Før og efter. Og så skal I prøve at se her, hvis jeg lige går herind igen. I kan se min inner shadow, den vil jeg jo gerne bruge til at lave en mørk sky her nede under. Men det kan jeg ikke, når jeg har brugt den til at lave lyset. Så vi klikker lige OK. Så højre klikker vi på vores lag, og så konverterer vi det her til et smart object. Så kan jeg nemlig dobbeltklikke på den igen. Og så på mit smart object, der kan jeg lave en inner shadow. Og jeg tager lige use global light. Den gider jeg ikke at have. Jeg vil gerne selv lige kunne styre, at mit lys skal komme herned fra. Min size sætter jeg lidt op. Min distance sætter jeg også op. Og så skruer jeg lidt ned på min opacity her. Så kan I se, at der kom lidt skygge hernede. Og lad os prøve at se, hvad vi har lavet. Vi har fritlagt frøerne. Vi har lagt lidt nyt lys på, som kommer herfra, og lagt en skygge hernede under. Og vi har sløret baggrunden lidt, så frøerne træder rigtig flot frem i forgrunden. Så jeg håber, der var lidt tips og tricks, I kunne bruge her i videoen. Og så ses vi i en anden tutorial. Hej!